Hvad rager det mig, at man kan alt muligt udenad, hvis man ikke kan sig selv udenad? Folk, man har respekt for, skal opsøges for at bede dem om en vurdering på, når man gør noget. Vi har jo alle sammen en følelse af, hvem vi er, og så har vi virkelig en anden oplevelse. Men hvis man ikke fortæller hinanden, hvem hinanden kunne blive, og animerer hinanden til det, jamen så er der ikke nogen grænser for, hvor galt det kan gå. Alle mennesker får idéer, men ideen, kimen af ideen er, hvem er jeg, hvor kommer jeg fra, og allervigtigst, hvor skal jeg hen? Jeg skal holde op med at tvivle på et tidspunkt og bare handle, fordi vi er jo spontane. Det modige menneske er spontant af helvede. Fordi retrospektivt, der ved man, at hele spontaniteten giver mening som en rød tråd. Der er ikke noget jantelov, det er landet. Det er jo det der interne jantelov, der løber som et loop. Jeg skal ikke tro, jeg er noget. Og lige snart man har tænkt den tanke og vendet sig til den tanke, jamen så bliver man heller ikke det, man i virkeligheden havde mulighed for at blive. Så det er en selvbegrænsning. Folket er ikke ankommet til deres eget potentiale. Og det er ikke noget, erhvervslivet kan forløse. Det er staten, der skal forløse det.